Velkommen til denne video, hvor jeg vil vise, hvordan jeg sætter CNC-maskinen i gang med at skære mit job her, som jeg i forvejen har vist, hvordan jeg har lavet i en tidligere video. Og herover skal jeg så have indstillet maskinen ved at dreje på. Der er 3 knapper, man kan dreje på. Og den skal så indstilles sådan, så den altså er yderst til højre i forhold til pladens størrelse. Den er jo ikke ret stor, den her plade. Og man skal også have indstillet højden, sådan så nålen lige kommer ned og rører ved pladen. Og om på bagsiden, så skal man lige have trykket på den knap til højre der, så nålen begynder at dreje rundt. Og herefter er det sådan set bare at trykke på Carve, og så kommer der en række forskellige ting, man sådan set bare skal klikke sig igennem. Confirm, og vi confirmer igen, confirm igen, og så skal vi confirm home position, det vil sige det er der hvor vi starter. Så siger den raise the bit. Ja, gør vi så. The spindle is on. Ja. Og så kan man gå ind her og justere og køre op og ned på nålen, men nu har jeg jo allerede indstillet den, så det satser vi på er okay. Og så trykker jeg på Carve, og så skulle den meget gerne gå i gang.